Selvom en stor del af jer derude sikkert i høj grad kigger efter et tastatur med gaming for øje, så er der sikkert også en del af jer, som mig selv, der reelt ender med at bruge computeren mere til arbejde. Og her kan der måske være bedre alternativer på markedet end det seneste hotte RGB-produkt fra gamerhylden. Og en af de alternativer ser jeg på i dag, når jeg tager et kig på Craft-tastaturet fra Logitech. Det er øjeblikkeligt tydeligt, at Kraft henvender sig til en noget anden målgruppe end mange af de andre tastaturer, vi har set her på kanalen. Det er et stilrent og afdæmpet design, vi mødes af her, som er i de sølv- og grå farver, som vi har set et stykke tid på Logitech's lidt mere professionelt mindede produkter, som f.eks. også deres MX Master 2S Moves. Det er et tastatur med en lav profil og uden mulighed for højdeindstilling, men personligt så synes jeg, at den vinkel, de har fundet, er behagelig at arbejde med og den lave profil går også igen i de lave taster, som giver en laptop-fornemmelse. Men tasterne har altså stadigvæk et utroligt lækkert feedback, som gør det behageligt at arbejde på, og den let konkave form på tasterne betyder, at man let mærker, hvor man er på tasterne, når man skriver. Tastaturet er trådløst, og du kan tilslutte enten via den medfølgende Logitech Unifying usb dongle eller via Bluetooth. Og der er også indbygget kryptering i forbindelsen, så man behøver ikke at være nervøs for at få sin input logget. Som jeg har set på en del af Logitechs andre produkter af den her type, så er der med Craft også mulighed for at være tilsluttet til op til tre forskellige enheder ad gangen. Og der kan altså let skiftes imellem dem ved hjælp af knapperne direkte på tastaturet. Jeg har det for eksempel forbundet til min stationære PC, min bærbare computer og til min testbench, så jeg hurtigt kan skifte imellem dem. I toppen er der en powerknap og så et USB-type C-stik til opladning, og det er altså en lækker detalje at se, at Logitech er sprunget med på det nye format her. Og byggekvaliteten er lækker, og det hele føles solidt, og for et så diskret tastatur, så er det faktisk også ret tungt, hvilket nok hænger sammen med batteriet i toppen af tastaturet. Og en fuld opladning giver omkring en uges ret tung brug, hvilket jeg synes er ganske fornuftigt. Specielt når man tænker på, at der faktisk også er indbygget lys i tasterne. Og her har Logitech altså gjort et godt stykke arbejde ud af at gøre det mest effektivt. For det slukker og aktiverer selv alt efter, om der er nogen i nærheden via indbygget følere. Det er en feature, der får tingene til at føles lidt mere lækkert, når lyset automatisk tænder, så snart du er i nærheden af tasterne. Og hvis man vil spare mest muligt, så er det selvfølgelig også muligt at skrue ned for lyset eller bare slå det helt fra. Craft er et fuldt tastatur, så man får alle mulighederne med f.eks. nummertastaturet, hvilket altså også er et must for mig, når der skal arbejdes på det. Og samtidig så er der også en del gode genveje placeret i F1 til F12 og otte knapper ud over det. Og her får vi mulighed for forskellige Windows genveje og mediekontrol, hvilket er rigtig lækkert at have. Muligheden for screenshots og navigationsgenveje er også et stort plus i min bog i forhold til produktivitet, når jeg arbejder. Og selvom tingene indtil nu har været lækre i sig selv, så er den ting, der adskiller Craft fra de fleste andre tastaturer, dog Crown-knappen i øverste venstre hjørne. Og umiddelbart så ligner det bare en fancy volumeknap, hvilket der også er en af standardfunktionerne på den. Men der er altså mere gemt i den, og knappens funktioner tilpasser sig alt efter, hvilket program du befinder dig i. Jeg bruger f.eks. Photoshop og Premiere Pro en del, og her er der altså specielle profiler til Crown-knappen. I Premiere Pro for eksempel kan knappen bruges til hurtigt at navigere frem og tilbage i tidslinjen i mine projekter, og i Photoshop kan jeg blandt andet hurtigt tilpasse lysstyrke, kontrast eller farvemætning. Toppen af Crown-knappen er berøringsfølsom, så med en kort berøring her, så skifter man imellem de forskellige funktioner, og et fuldt tryk giver også en mulighed, og standarden her er play eller pause til eventuel medieafspilning. Det kræver en anelse tilvænning, før man er helt fortrolig med funktionen, og crown-knappen kan altså også være en anelse for følsom indimellem, så man kommer til at skifte imellem de forskellige funktioner ved en fejl. Så det er altså lige med at lure, hvordan man betjener den bedst. Hvis man hopper ind i Logitech's Options Software, så kan man hurtigt se en liste over de understøttede programmer. Listen er desværre ikke overvældende lang pt, men man kan jo selvfølgelig håbe på, at den vokser med tiden. Men den dækker altså stadigvæk pt et fint udvalg af de programmer, jeg regelmæssigt bruger mest. I softwaren er der mulighed for at tilpasse nogle af funktionerne på tastaturet, blandt andet F1 til F12 tasterne og de andre funktionstaster, som kan ændres til stort set lige hvad man vil, enten ved at vælge en ny funktion fra en liste lavet af Logitech, eller tildele sin egen med mulighed for makrofunktioner. Crown-knappen har stort set de samme muligheder, og der er mulighed for forskellige profiler for alle understøttede programmer. Og så er der også mulighed for at opsætte profiler for andre programmer end dem, der allerede er på listen, så der er altså ret brede muligheder for tilpasning, hvis man bruger tiden på at sætte det op. Men jeg vil altså ønske, at Logitech havde åbnet op for, at man kunne tilpasse samtlige taster på samme måde, som man kan med Crown og funktionstasterne, så man fx kunne opsætte sit helt eget layout med genveje til Photoshop eller Premiere Pro. Men bortset fra det lille klagepunkt og så Crown-knappens lidt for følsomme overflade, så har jeg altså nyt min tid med Craft-tastaturet hele vejen igennem. Og jeg kan rigtig godt lide det flade, diskrete, men stadigvæk gennemførte design, som også kommer med en lækker byggekvalitet. Skriveoplevelsen har været rigtig lækker, og de tilførte funktioner med crown knappen har også været et rigtig godt plus i forhold til at arbejde med de understøttede programmer. Logitech Craft er tydeligt rettet imod arbejde og produktivitet, og her har det altså leveret solidt hele vejen igennem. Men jeg forsøgte selvfølgelig også at kaste lidt gaming efter det, og til mere rolige og afslappede titler, så klarer den det altså fint, men til hurtige og mere actionprægede spil som Overwatch, så kom det selvfølgelig lidt til kort. Men det overrasker mig på ingen måde, for det er bestemt ikke det, det er lavet til. Logitech Craft kræver, at du pt. hiver omkring 1200 kroner op ad lommen for at kunne nyde herligheden, og det er måske en høj pris for et kontortastatur, når man nu kan få andre bud til kun et par hundrede kroner. Men når det er sagt, så er Craft altså det bedste tastatur af sin type, jeg har prøvet, og hvis man kan retfærdiggøre et lignende beløb til et gaming-tastatur, så synes jeg altså også, at man kan gøre det her, hvis man primært bruger sin computer til arbejde, specielt hvis det er arbejdssituationer, hvor Crown-knappen kan komme til sin ret. Men hvis det ikke er tilfældet, så er Logitech Craft måske ikke helt prisen værd. Vi lander med en endelig karakter på 8 for et raffineret produkt med fokus på arbejde og produktivitet. Der er små ting, der kunne rettes på. For eksempel nøjagtigheden i crown-knappen og softwaren, men generelt så er jeg altså begejstret for det, som Logitech har fundet frem, og jeg synes bestemt, der har en plads på markedet. Og det er altså blevet mit faste tastatur på min arbejds-PC. Det runder i for i dag. Kunne I finde på at købe et tastatur, som til Craft eller er mekanisk og RGB det eneste, der fungerer? Lad os høre jeres mening i kommentarfeltet under videoen, og hvis I ikke har fået nok hardware nyt eller anmeldelser, så sving forbi vores andre videoer lige her på kanalen, eller kig forbi tweak.dk for meget mere. Vi ses i det næste video, inden alt for længe, lige her på Tweak.